daginstitutioner udfører en af de allervigtigste opgaver i vores kommune. De passer på vores små børn. Jeg vil arbejde på, at vi inddeler kommunen i nogle visitationszoner, så at man er sikker på at få børnepasning tæt på ens bopæl. Ydermere så skal vi arbejde på den pædagogiske indlæring i vores daginstitutioner. Vi skal i vuggestuen være sikre på, at der er fokus på børns trivsel og udvikling. I børnehaven der skal vi stille og roligt gøre vores børn klar til at komme i folkeskolen, så at de lærer de helt mest basale ting i forhold til at kunne modtage indlæring. Sidst men ikke mindst, der skal vi selvfølgelig bevare fokus på at skabe den hele ramme omkring vores daginstitutioner, og vi skal altid være sikre på, at forældrene er godt informeret omkring det, som deres børn foretager sig, mens vi andre er på arbejde. Jeg håber, du kunne være interesseret i at stemme på mig den 19. november til kommunalvalget.